Hej, mit navn er Katrine, og jeg vil gerne fortælle om, hvordan man kan bruge kostymer, kropssprog og ansigtsmimik, når man skal spille en rolle, f.eks. i et teaterstykke. Når man skal vælge et kostyme til en karakter i et teaterstykke, så vil man typisk gå efter at finde noget, der passer til enten karakterens alder, eller karakterens job, eller personlighed. Så alt efter, om det er en ældre dame, en politibetjent eller, lad os sige, et barn, så vil kostymet ændre sig. Det kan være, at man er en meget glad person, der elsker at gøre opmærksom på sig selv. Så kan det være, at man vil vælge noget med en kraftig farve, eller noget spraglet. Man kan også skabe bestemte stemninger med kostymer. For eksempel hvis man vælger en lang sort kappe med en hætte på, så kan det skabe en uhyggelig stemning eller en eventyrlig stemning. Men alt det afhænger af kropssproget, som er det næste, jeg gerne vil fortælle om. Hvis man for eksempel vælger at tage den sorte kappe på, så kan man vælge at lave et kropssprog, som lægger op til den uhyggelige stemning, hvor man sænker skuldrene og sænker hovedet og går langsomt og skaber en mystisk og uhyggelig stemning. Man kan også vælge at bøje sig forover og trække armene ind omkring sig. Måske endda ryste en lille smule og trække skuldrene op om ørerne, så det ligner, man fryser. Så er det en helt anden stemning, vi sidder med. Pointen er, at kostymets udtryk i sig selv er ikke nok. Kropssproget har stor, stor indflydelse på, hvordan vi oplever kostymet, og hvordan vi i sidste ende ser karakteren. Noget andet, vi også kan bruge til at fortælle, hvordan vi har det, er vores ansigter. Vi bruger vores ansigter til at lave forskellige ansigtsudtryk hele tiden, der afspejler vores følelser og vores tanker og vores reaktioner på det, der sker omkring os. Mit normale ansigtsudtryk er vred, fordi at jeg altid er vred. De kalder mig nemlig fru Skrap. Man kan være glad. Og man kan være trist. Man kan være spændt. Og man kan være overrasket. Når man viser ud ansigtsudtryk, når man er glad selvfølgelig, så smiler man. Hvis man er trist, så hænger ens mund måske lidt. Og hvis man for eksempel er glad, så kan det være, at man gør sådan, løfter sin krop agtigt. Og hvis man er trist, så kan det være, at man falder sammen. Ansigtsudtryk er en utrolig vigtig del af det at spille skuespil. Og derfor så er det selvfølgelig noget, vi arbejder rigtig meget med i dramaundervisningen. Vi har for eksempel lavet masker. Vi havde lånt skolens billedkunstlokale. Og så har vi malet ansigtsudtryk på hvide masker. At karaktererne, som tager masken på, får det ansigtsudtryk og får den personlighed, som masken afspejler. Det kan være spændende at arbejde med masker, fordi når man har malet et ansigtsudtryk på masken, så bliver det der. Så når du tager masken på, så er det det eneste ansigtsudtryk, du har. Og derfor kommer det ansigtsudtryk til at afspejle den, der bærer maskens personlighed. I min undervisning i øjeblikket, der arbejder vi meget med at sætte kostymer sammen med ansigtsudtryk. Og forsøge at vække kostymet til live og give kostymet personlighed. Det her er Josefine, en af mine dramaelever. Hun har klædt sig ud som en gammel mand, der hedder Olof. Og det er tydeligt at aflæse både på Josefines kropssprog og hendes ansigtsudtryk, at Olof, han er vred. Her ser vi en af mine andre elever, Clara. Hun er klædt ud som en lærerinde, der hedder fru Skrap. Og det her er også en vred karakter. Men den ser helt anderledes ud og er vred på en anden måde. Fordi den vrede mand Olof og den vrede lærerinde fru Skrap ikke er den samme person. Så med kostyme, kropssprog og ansigtsmimik, der kan man hurtigt få skabt en levende karakter, der er interessant at se på.
Jeg har fundet på en leg sammen med mine elever, som er blevet et stort hit her i coronaperioden, som jeg gerne vil dele med jer. Legen kalder vi kostymeudfordringen. I kan lege den derhjemme med jeres familier, men man kan også lege den med sine venner på et videomøde. Først så er der en, der skal vælge, hvad I skal klæde os ud som. Det kan være, at jeg starter, og jeg siger, at vi skal klæde os ud som politibetjente. Så tager vi et stopur eller en timer på en telefon og sætter den til 10 minutter. Man kan også sætte den til 5 minutter, hvis man vil have en større udfordring, men lad os sige 10 minutter. Og så siger man 3, 2, 1, start. Og så har man 10 minutter til at klæde sig ud som en politibetjent. Og man må bruge alt, hvad der er i ens hjem. Bare ikke udklædningstøj. Så hvis man har noget tøj, som er specifikt til udklædning, en udklædningskasse eller hvad ved jeg, så lad den ligge og brug din kreativitet til at klæde dig ud med ting, som ikke er udklædningstøj. Det kan være noget af dit eget tøj, som kan måske bruges på en ny måde. Det kan være køkkenting. Måske kan man tage en skål på hovedet som en hjelm. Find et par solbriller. Er der noget, der kan ligne en pistol, som ikke er en pistol? Og når man så har løbet rundt her og klædt sig ud i 10 minutter, så kommer man tilbage, når tiden er gået. Og når tiden er gået, så kigger man på hinandens kostymer og beslutter sig for, hvem der har gjort det bedst og lavet det mest flotte og kreative kostyme. Når man er færdig og man har klædt sig ud, så kan det give god mening at prøve at lave ansigtsudtryk, øve sig på ansigtsudtryk og kropssprog, der vil passe godt til det, man er klædt ud som, eller den, man er klædt ud som. Her fra Kulturskolens dramalokale vil jeg gerne ønske alle en rigtig god vinterferie.